Anton Ørskov Ibsen på bane nummer 4, deltog sidste år ved junior-europamesterskaberne, og så en stærk polak på bane nummer 5, Kasper Klich, der har vundet sølv både på 400 og 800 meter fri. Finalen 1500 meter fri for herrer sat i gang. Og her er det jo altså sådan, at vi ikke har haft nogen indledende heat. De otte svømmere her er alene udtaget til denne her finale på baggrund af deres tilmeldingstider, altså deres bedste tid inden for det seneste år. Og mens vi fik det her løb i gang, så kan vi se, at der er heftig aktivitet nede ved afsvømningsbassinet. Der står Rikke Møller Pedersen med stadigvæk med armene i vejret og snakker med sportschef Mikkel von Seelen. Og Mikkel von Seelen, han har gang i sin telefon, fordi nu skal der skaffes en person fra Antidoping Danmark, så vi kan få taget en dopingprøve. Det kræver det, når man sætter en europarekord. Ja, hun står altså stadigvæk uden for billedet, nede bagved afsættet Rikke Møller Pedersen, nede bagved startskamlerne, og jubler og omfavner flere af de andre svømmere. Utrolig glad og lettet over, at nu kom rekorden altså. Ja, og så en europarekord. Det er hendes første europarekord på langbane, og langbanetiderne er, som vi også har været inde på en af de foregående dage, dem, der er mest prestige i, fordi at OL bliver svømmet på langbane. Laust Mosgaard fra Herning vinder først juniorsvømmeren, der jagter et EJM-krav, der hedder 16.06.67. Og det skulle bestemt være inden for rækkevidde for Laust Mosgaard. Han har været godt svømmende og sat sig netop på den her 1500 meter. Og ligger altså også hårdt ud sammenlignet med tilmeldingstiderne. Har altså ikke hurtigste tilmeldingstid, men giver den god gas, Laust Mosgaard fra Herning. Ja, 1500 meter er netop et meget taktisk løb, og et løb, hvor det handler om at disponere sine kræfter rigtigt. Og lad os håbe, at Laust Mosgaard, han ikke har lagt for hurtigt ud her. Jeg ved i hvert fald for hans vedkommende, at han leverede både en fin tid på 200 meter fri, men har også kørt en 30x100 meter test. Og den plejer jo at være en meget god indikator for formen, og der har han altså forbedret sig med 1 sekund i snit på testen siden DM på kortbane. Og fortsat i front foran Anton Ørskov Ibsen, der ikke længere er junior svømmer, men som jeg var inde på, altså repræsenterede Danmark ved junior-EM sidste år. Og netop Anton Ørskov Ibsen på bane 4 og Laust Mosgaard på bane 2, altså to herrer, som vi kan håbe på, kan hæve deres niveauer og måske følge i slipstrømmen på Mads Glæsen og være med til at presse ham lidt og være et supplement, for ellers så har han jo for de mandlige svømmers vedkommende været forholdsvis alene på de her lange distancer. Ja, vi har bestemt brug for nogle flere svømmere, som kan tage over en gang, og forhåbentlig om mange år, når Mads Glæsen ligger badebukserne på hylden, eller måske endda kunne presse ham i fremtiden. Både træningsmæssigt og selvfølgelig også til alle vores mange mesterskaber. Og lige nu, der er det Anton Ørskov Ibsen, som splitter de hurtigste tider 31.7 på seneste 50 meter. Og her 31.8. Jeg hælder altså ind, og så er det polske Kasper Klich, der vinder tredje bedst. Og 31.7 og 31.8, altså 100 meter tider lige under 1 minut og 4 sekunder. Og det er altså et tempo, de skal holde 15 gange. Så ser vi også, at Anton Ørskov Ibsen, han er gået forbi. Der ser vi altså rigtig gode billeder af Rikke Møller Pedersen, der står nu og snakker med Jon Bjarnason, den færøske landstræner. Og hun har først lige fået taget smilet af læben, fordi konstant kommer der altså folk hen og lykønsker hende med denne her flotte europarekord. Nu har vi ventet lidt på første seniorrekord ved Danish Open, men den var værd at vente på. Ja, det var den, når det så bliver en europarekord. Det er jo helt, helt fantastisk. Og husk, hvis I sidder derude med spørgsmål, ja, så send dem endelig afsted til os. En tekst med SVM efterfulgt af spørgsmålet til 1212. Det koster en krone plus almindelig sms-takst, altså SVM efterfulgt af spørgsmålet til 1212.
Og vi har fået et spørgsmål fra Leila Bornstein, der spørger, hvor mange klubber, der er repræsenteret her ved Danish Open. Jeg har ikke det eksakte tal. Vi ved, der er 8 nationer her, og vi ved, at de fleste større danske klubber er til stede. Men vi ved også, at der er nogle af de danske klubber, som har valgt at melde fra til stævnet her. I alt 70 klubber kan jeg så lige supplere med. Nu har jeg lige fået søgt i pressemeddelelsen. Ja, så 70 klubber, men tilbage til, at der er nogle klubber, som har valgt stævnet fra her af forskellige årsager. Og en af årsagerne kan være, at vi altså om en uges tid har danske holdmesterskaber. Danske mesterskaber for hold, som man svømmer i divisioner med en svømmeliga og en 1., 2., 3., 4. division. Og her svømmer man altså om at være det bedste hold i Danmark. Og nogle af de klubber, som vi ser repræsenteret her, Kvik Kastrup, Aalborg Svømmeklub, Sigma Swim, er nogle af de klubber, som skal kæmpe om titlen som Danmarks bedste klub. Altså om en uges tid. Og for svømmeinteresserede kan vi sige, at finalen i svømmeligaen svømmes i Kastrup i et 25 meter bassin derude. Og i øvrigt kan jeg lige tilføje, at af de 70 klubber, der er det 8, der er svenske, 3, der er norske, 3 polske, 2 færøske, 1 islandsk og 1 tysk klub. Og det giver i alt 286 svømmere. Ja, så som vi også var inde på i går, 286 svømmere er selvfølgelig mange svømmere, men til et dansk mesterskab ser vi typisk 400-500 svømmere, fordi vi har lidt mildere kravtider, og fordi at det også er tilladt for overgangssvømmere at stille op der. Anton Ørskov Ibsen og polske Kasper Klisch i tæt duel, og Laust Mosgaard på 6-21. Ja, desværre for Laust Mosgaard, at han nu er over 32 sekunder i splittider, 32-27 på seneste 50 meter. Og vi skal helst ikke have tempoet til at falde, fordi vi skulle meget gerne have ham med til europæiske juniormesterskaber. Ja, Mads Glesner, som jo ellers også vil være blandt favoritterne her, han er jo rejst hjem til USA med en skade, og Paul Jonsen, som sidste år vandt på 1500 meter her, han har meldt forfald på grund af noget infektion, så det er også sådan et lidt amputeret finalefelt her på 1500 meter. Ja, det er det, fordi netop Mads Glesner og Paul Jonsen har jo internationalt niveau og har begge svømmet store finaler, og Mads Glesner verdensmester på kortbane i december måned med Paul Jonsen på en tredjeplads, så de hører altså til i den absolute verdenselite, så selvfølgelig en skam ikke at se dem her, men det giver så plads for nogle andre. Og Anton Ørskov Ibsen har været godt svømmende ved det her stævne, og det ser ud som om, at han holder tempoet ganske fint her. Har faktisk øget det en lille smule. Hans personlige rekord hedder 15:40.76, og det ser bestemt realistisk ud, at vi skal komme dernede i nærheden af den. Ja, altså halvvejs i løbet, og lad os se splittiden for Lars Mosgaard, der jagter junior i EM-kval 7:59.75. Han skal altså ind under 16:06.67. Det bliver en hård banan for Laust Mosgaard det her. Der er et stykke hjem. Ja, fordi vi så ham lavet et forholdsvis hurtigt udlæg, og det vil sige, at han skal holde stort set samme tempo hjem her, som den her tidgang i togieren tidligere omkring 16:00. Så vi skal håbe, at han genfinder noget fart her. Lige nu vender han i en 100 meter tid på 1:05.0. Og den skulle gerne have 1:04 lav i stedet for. Men lad os håbe, der er langt endnu. Nu hørte vi, at Laust Mosgaard har svømmet en test her med 30x100, og det er sådan, at specielt distancesvømmerne, de har ofte det, man kalder test- eller referenceserier, som er med til at hjælpe dem med på vej med at svømme det rigtige tempo, men også et tempo, som er det, vi også kalder overloads, altså hvor man svømmer hurtigere end sit konkurrencetempo, og så deler distancen op, og 30x100, det er jo den dobbelte distance af det her, det vil sige, at ham og hans træner har sikkert i fællesskab fundet ud af, at det er en fin måde at afprøve formen på, og få testet, hvor godt niveauet er i forhold til sidste gang, han svømmede det her løb.
Ja, der er lige en lille fejl her i grafikken, fordi Mark Bak Nielsen på bane nummer 6 ligger altså her. Vi ser ham lige passere. Det er simpelthen fordi, at han er passeret med mere end 50 meter, at så er der lidt i tidstagningen, som lige pludselig bliver lidt forvirrende. Det er fortsat Laust Mosgaard på bane nummer 2, der ligger på tredjepladsen. Og vi kan håbe for Laust, at han nu bliver ekstra motiveret af, at Alvi Hjelm, den færøske svømmer på banen ved siden af, er på vej op imod ham. Og den færøske svømmer har en færøsk juniorrekord, der hedder 16:16. Og svømme imod, den tilhører ikke ham selv, den tilhører en svømmer fra en af de andre færøske klubber. Ja, de svømmer stort set synkron, Anton Ørskov og Kasper Klisch. Lidt et udholdenhedsløb. Hvem er de to, der giver sig først? Ja, det er også typisk sådan, at når man ser to svømmer svømme så tæt på hinanden, som de to svømmer gør her, så vil man typisk se, at den ene forsøger at lave et ryk undervejs, forsøger at overraske den anden. Så det skal vi prøve at holde øje med om et øjeblik, om den ene af dem forsøger at trække fra. Og så ser vi altså på bane nummer 1. Martin Nielsen altså overhalet nu med en omgang. Eller to baner, om man vil. Og det er jo så også noget, vi kun ser i lange løb her, at svømmerne simpelthen kan komme 50 eller 100 meter bagud. Anton Oskar Ibsen har igen øget tempo en lille smule. Og så har vi fået et spørgsmål fra Lea, og den lader jeg dig svare på. René, hun spørger, hvor mange fliser der er på bunden af bassinet. På bunden af det her bassin? Ja, sådan en flise i et bassin, den har et standardmål på 12,5 gange 25 cm, så det er jo bare selv at finde kuglerammen frem og regne efter. Vi ved, at bassinet er 50 meter langt, og det er et par 20 meter bredt. Oven i købet et kvalificeret svar på et noget vanskeligt spørgsmål, der også var sendt afsted med et glimt i øjet, skal vi hilse at sige. Jo, fordi at for udenforstående, så er det her omkring fliser i et bassin, det er jo, at vi møder nogle gange fodboldspillere eller håndboldspillere, som spørger, om ikke vi bliver trætte af at ligge og tælle fliser i bassinet. Og der er jo ikke nogen svømmer, der tæller fliser i bassinet. Der er nok ikke nogen, der ved, hvor mange der er. Så selvom vi godt kunne regne det ud, så er det jo ikke derfor. Vi ligger og kigger ned på den sorte streg, men specielt langdistancesvømning, og også når svømmerne træner lange distancer til træning, så er det meget en mental proces. Altså det øjeblik, man kommer hovedet ned i vandet, så befinder man sig pludselig i en ny verden. Hvis man ikke har prøvet at svømme før, så skulle man tage et par svømmebriller på og stikke hovedet ned i vandet og fornemme den der helt nye verden. Andre lyde og en helt anden oplevelse. Og så den her vægtløse tilstand, som vi også var inde på. Så en tommelfingerregel siger, at man i det øjeblik, man hopper i vandet, så vejer man kun cirka en tiendedel af, hvad man gør på land. Så jeg plejer at sige, at det er den hurtigste slankekur, man kommer ud for. Vejer man 80 kilo på land, så er det 8 kilo, når man hopper ned i vandet. Så er den opfordring i hvert fald givet videre. Det var ikke en hentydning til mig, vel? Nej, bestemt. Det var godt. Jeg har ikke set dig svømme endnu. Ja, det var godt. Flere spørgsmål er meget velkomne. Send en tekst SVM efterfulgt af spørgsmålet til 1212. Det koster bare en krone og almindelig sms-takst. SVM til 1212. Og for lige at vinde fokus igen mod bassinet, ja, så ser det altså ud som om, at Anton Ørskov Ibsen trækker fra i forhold til Kasper Klisch. Næsten et forspring på 3 sekunder nu, og så til gengæld i forhold til Laust Mosgaard, juniorsvømmeren fra Herning, der jagter EM-kvalifikation på bane nummer 2, så er han altså nu blevet overhalet af færøske Alvi Hjelm på bane nummer 3. Vinder i en tid, der hedder 14:04:23. Ja, og det kræver altså en sidste 200 meter på 2 minutter og 1 sekund, og desværre for Laust, må vi sige, det var nok i øjenbilletten over i det. Og ganske som forudsagt, så er der kommet et ryk nu for Anton Ørskov Ibsen, som altså har lagt afstand med 5-6 meter.
Nej, vi ser ham altså også hæve frekvensen her, hvor der bliver fløjtet en gang, for at han skal ud på den sidste tur frem og tilbage, de sidste 100 meter. Og igen skal vi altså lige understrege, det er altså ikke fordi, at der er svømmer, som lige pludselig kommer frem og blander sig som lyn fra en klar himmel. Når der engang imellem kommer overraskende navne op som tredje bedst, så er det altså fordi, at tidstagningen har lidt udfordringer, når de ligger så spredt i feltet. Også sidste 100 meter for Alvi Hjelm fra Færøerne. Og det samme for Laust Mosgaard. Og så har vi altså de to førende, Anton Ørskov Ibsen på bane nummer 4, og Kasper Klisch, polsk svømmer, på bane nummer 5, på vej ned imod målet. Og det bliver en sejr til Anton Ørskov Ibsen fra Birkerød. Og det bliver med en sluttid, der hedder 15:41.38. Altså tæt på hans bedste det seneste år, tæt på hans tilmeldingstid, Anton Ørskov Ibsen. Sølvmedaljen til Kasper Klisch. Og så har vi endnu ikke fået øvrige svømmere i mål, selvom det fremgår af skærmen her. Bronzemedaljen, den går til Alvi Hjelm fra Færøerne. Og hans sluttid hedder 16:11.88. Altså et par sekunder langsommere end den færøske rekord. Også Laust Mos går ind i en tid, der hedder 16:18.58. Og det er omkring 12 sekunder langsommere end den tid, han skulle have svømmet, hvis han skulle have været med til junior-EM. Laust Mos går lidt ærgerligt, at det ikke lykkedes i den her omgang. Ja, desværre nok. Det er lidt hårde udlæg på specielt de første 100 meter, som nok kommer til at koste her til sidst. Og så har vi selvfølgelig lige de sidste svømmere, der skal kæmpe sig i mål her. Det er Martin Nielsen fra Nakskov på bane nummer 1. Ja, vi ser her, en venner og en dommer står med et ettal, og det indikerer ikke, at han svømmer på bane 1. Det indikerer, at han har en bassinlængde tilbage. Altså guld til Anton Ørskov Ibsen. Sølvmedalje til Kasper Klisch. Og det er jo et hans tredje sølvmedalje. Vandt også sølv på 400 og 800 meter fri. Og så en bronzemedalje til færøske Alvi Hjelm. Her hvor vi får sidste mand i mål, Martin Nielsen. Så har vi fået gennemført denne her finale på 1500 meter fri.